Hej alle sammen. I dag så skal vi hoppe på trampolin. Og jeg vil bare sige, at der måske kommer, at der er de her riller i vejen, men det må jeg lige overleve med. Ja. Jeg er ikke verdensmester til at hoppe på trampolin og slå salto og sådan noget der. Jeg lander tit på ryggen, når jeg laver salto, så det, ja. Okay. Så vi starter bare ud med den normale salto. Og der er rimelig meget sne på trampolinen, og jeg har glemt at tage min overtræksbukser på. Så det skal nok blive sjovt. Let's go. Nu flyver jeg bare sådan en for sjov ting, som skruer og bare hopper på ryggen og alt sådan noget der. Det er koldt. Hvor jeg gerne uden hænder, fordi det gjorde jeg sidst. Salto. Okay, nu prøver jeg at lave en hjernemølle. Jeg kan ikke finde ud af det. Så ja, let's go. Okay, jeg kan ikke finde ud af den. Jeg ved ikke, om det er sådan. Tusind tak for at se med i den her video. Husk at like, abonnere og kommentere. Vi ses.